kommer medlemmer af den kongelige familie. Og her kommer så det belgiske kronprinspar. Kronprins Philippe og kronprinsesse Mathilde. Og bagved kommer kronprinsens søster i den sølvfarvede frakke eller jakke. Det er prinsesse Astrid og hendes mand, prins Lorenz. Han er ærkehertug af Østrig. Sød sommerlig kjole med roser og et lille let slæb. Og så kommer bag ved dem prins Guillaume fra Luxembourg. Han sådan går midt imellem parrene. Og det er så prinsesse Astrid og prins Lorenz, ærkehertug og ærkehertuginde af Østrig. Og her kommer prinsesse Märtha Louise med hendes mand, Ari Behn, forfatteren Ari Behn. Märtha Louise som altid elegant. Han har jo boet i Danmark i Aarhus en periode. Og her kommer jarlen af Wessex og grevinden af Wessex. De repræsenterer det engelske kongehus. Prins Edward og grevinde Sophie af Wessex. Wessex, titlen som sådan, er lidt en ventetitel indtil prins Philip en dag dør, fordi så kan prins Edward jo blive hertug af Edinburgh. Og her kommer det svenske kongepar. Kong Carl Gustaf og dronning Silvia. De er attacheret af Bernd Johan Collett, der passer på dem. Går bagved. Kammerherre. Og så kommer prinsesserne. Prinsesse Madeleine kommer ind i billedet lidt. Og den svenske kongefamilie var her ikke i går. De fejrede nemlig sønnen Carl Philips 25-års fødselsdag. Og her er de 3 svenske kongebørn. Kronprinsesse Victoria, fødselaren i midten, og prinsesse Madeleine. Og her er det norske kongepar. Kong Harald, der netop er ankommet i dag, og dronning Sonja. Attacheret Preben Ahlefeldt bagved. Den skriver Ahlefeldt. Prinsesse Madeleine af Sverige. Norske kongepar. Den skrev Preben Ahlefeldt Laurvig bagved for Tranekær. Det har så været hans opgave som kammerherre at passe på dem. Den hollandske dronning. Beatrice. Holland. Kronprinsesse Maxima. Kronprinsen gik lige forbi her. De går stærkt ind her. Det var den franske ambassadørfrue, og her er den japanske kronprins. Han kommer alene, da hans kone er syg af stress. Jeg skulle ikke grines, Claus. Og her igen det norske kongepar. Norske kronprins. Kronprins Håkon og kronprinsesse Mette Marit. Og her næste uges brudepar. Næste uges. Den spanske kronprins og hans meget, meget søde, smukke Letizia Ortiz. Blev gift på lørdag i Madrid. Formiddagsbryllup. Og her er Mr. og Mrs. Manley. Christine Lyng, som er prinsesse Alexanders hofdame. Og her er prins Laurent af Belgien og hans prinsesse Claire. Storhertugparret af Luxembourg. Går forrest. De har netop været på besøg i Danmark. Norske kronprinspar. Og det er deres søn, Guillaume, der går bagved, så han er faktisk tronarving til den luxemburgske trone. Han er 22 år. Han er altså inviteret med til fin fest i Danmark.
Og her ser vi den spanske prinsesse Christina og hendes håndboldmand, Inaki. Og det er greve Karl Johan Bernadotte Wisborg, dronning Ingrids bror, med hans kone, grevinde Gunilla. Så den sidste af dronning Ingrids kuld og søskende, der stadig lever. Og det er den spanske prinsesse Christina. Den spanske dronning, dronning Sofia af Spanien, som er søster til kong Konstantin af Grækenland. Den spanske konge er øjensynligt ikke med i dag. Højst sandsynligt på grund af sikkerhedsmæssige grunde. Man kan ikke sende hele familien afsted med de problemer, de har i Spanien, tror jeg. I stedet kommer dronningen alene. Norske kronprinspar, efterfulgt af arveprinsen til Luxembourg. Prinsesse Elena af Spanien med sin mand, hertugen af Lugo, Jaime. Storhertugparret af Luxembourg.